Når folk de spørger, hvor jeg arbejder, så svarer jeg dem straks. Når folk de spørger, hvor jeg arbejder, så svarer jeg dem straks. Det gør jeg nemlig. Når folk de spørger, hvor jeg arbejder, så svarer jeg dem straks. Og hvis der er noget, jeg gerne er sikker på, så er det næsten det. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Det er han i hvert fald sikker på. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Ja, det gør han nemlig. Og når jeg så får fri fra job, så går han altid hjem. Når jeg så får fri fra job, så går han lige hjem. Og når jeg så får fri fra job, så går han hjem for at spise og tisse og parre mig. Og så skal jeg i seng, for jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Og det er jeg så sikker på. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Ja, det gør han nemlig. Og inden jeg så går på job, så gør jeg altid det. Og inden jeg så går på job, så gør jeg altid det. Inden jeg så går på job, så gør jeg altid det. Men det spiser en solid og god morgenmad, og så skal jeg afsted. Yeah, jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Og det er jeg så sikker på. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Ja, det gør han nemlig. Det er jeg så sikker på. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Ja, det gør han nemlig. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Ja, det gør han nemlig. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Og det er jeg så sikker på. Det er jeg så sikker på. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik. Og det er jeg
jeg så sikker på. Jeg arbejder på en fabrik. Jeg arbejder på en fabrik.